og action. Hey alle sammen, det er sådan 1,5 år senere, Agnes Emil, der lige laver en hurtig intro til hvad for et stykke fantastisk content det er, I skal til at overvære. Så for i marts, var det 23 eller 24, Simon? 23. Marts 23, det vil sige 1,5 år siden cirka, der var mig og Simon Jamen i det fantastiske land af Sverige, fordi vi var blevet sendt på en mission. Svenskerne havde fået et nyt kontor, og det skulle have noget internet, og noget dør, og noget, I don't know. Der var i hvert fald begået nogle krigsforbrydelser nede i deres kontor. Så der skulle vi lige på en sidequest afsted til Sverige i en weekend, og der besluttede jeg mig for at lave en vlog. Med sådan et absolut forfærdeligt, men jeg har ikke et SD-kort i kameraet. Anyways, jeg har en fantastisk vlog. Det er ikke det mest sammenhængende stykke content. Jeg forsøger at redde det en lille smule. Men nu i anledning af, at vi i næste weekend skal til Sverige igen, så havde jeg besluttet mig for endelig at få redigeret den her vlog, der har ligget på min skrivebord i 1,5 år nu. Så nyd det fantastiske, altså jeg havde fundet sådan en handycam, og så var jeg bare gået amok. Så nyd det her fantastiske stykke, super sammenhængende, fantastisk content. Værsgo, nyd det. Vi ses i part 2. 6 minutter. Her ser vi Simon. Kom, Emil. Altså, hvis du vil tage det med fra vlog, så tag det med. I elevatoren. Ud fra rummet. Der er Simon. Det er meget zoom det her. Ja, altså det rammer det er ikke godt autofokus, når det er zoomet helt ind på Simons ansigt. Sådan der. Det er ikke ligesom vores... Elevator. Du stoppede elevatoren. Se, det er en af de der goofy elevatorer. Sådan der. Og så der er en dør, man skal åbne. Hej Simon. Simon under døren. Var det her rigtigt? Hallo? Nej, fuck, menukryds. Ja. Der er vores bil. Vores lille minibil. Den er ret nuttet. Men Simon, jeg skal jo lave vlog. Hej Simon, hvad var det? Der er sådan en, det er en af dine, der ikke er farlige. Har du et skillesjo, fordi du er for lavt til bilen, så du ikke kan se foran? Nå, men fuck, der. Sådan der. Du skal vej. Minus, eller, det er sådan der. Hej Simon. Du skulle have mikrofonen på. Nå ja, fuck. Men den har sådan noget surround sound, så til næsten. Den blinker ned i hjørnet. Ui, vi gør i vores sportsvogn her. Vi skal bare lige sådan... Vi skal bare... Jeg skulle lige se, hvad den kunne. Den kan ikke noget. Nej. Broski, P-huset har bare en klippe... Fokuser kamera. Det er lidt goofy. Vi er blevet fanget nede i P-kælderen. Det er helt mørkt nu. Vi er skiftet til night vision. Vi har fået rak power strip og sådan noget her. Det virker faktisk overraskende godt hernede, hvor det er helt mørkt i night vision. Ret sejt. Kan du lige tage og finde os hjem? Jeg kan slet ikke se noget uden night vision faktisk. Men jeg skal dokumentere, Simon. Jamen kan du gøre begge dele på en gang? Jeg kan ikke både være dokumentarist og vejfinder. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke. For det. Hvor tænder vores lyd? Nu kører vi i bilen på vej tilbage til arbejde. Men hvorfor bliver det ved med at... Nej, gå væk! Kamera. Hvad sådan gør? der. Det var ved med at sige, at det rører ved dejlen, når Iris er sat til auto. Men det er faktisk ikke så wide. Det kunne godt være lidt mere wide, føler jeg. Vi kommer ud af klippen nu. What? Hvad? Jamen der er sådan en filter, den så tæller fra. Ligesom når du skal købe et pie-kamera til night vision. Til IR. Emil. Ja, jeg kan se noget derinde. Ja. Hej bloggen. Nu er Simon i gang med at lave en elinstallation herover. Okay. Nu skulle det næste også være. Så nu skulle Simon, han er ved at lave til døren, så man kan åbne døren. Og så den åbner nu. Åbn. Ja. Ja? Prøv at lukke den. Kan man også lukke den? Hvad lukker der? Og så trykker jeg. Nu skulle du ikke kunne lukke. Ja. Nå, yes! Og så trykker du igen, tryk igen. Nej. Prøv at vente. Så. Det er bare omvendt. Nå, sådan er bare omvendt, så Simon, du har lavet en reverse dør, hvor du trykker på åbneknappen for at låse døren, og den er sådan bare altid åben. Det er mastermind, vi følger her.
Og blokken, jeg har lavet access-punkter heroppe. Hvor er det henne? Se derovre. Der står access point. Fordi der er et access point op under lofterne, og mine arme kilder nu. Jeg tror, det er fordi, jeg har fået glasuld på dem. Det er sikkert meget sundt. Det kan jeg ikke se noget galt med. Ej, hold nu kæft, lortekamera. Nå. Og vi skifter lige til sej. Den står med optag af ukendte grunde. Her ser vi Simon, der står stærkt overvejer, hvorfor han tog mig med på den her tur. Han fortryder lidt sin livsvalg, og så laver han autoriseret elektrikerarbejde. Skal lige dokumentere alle vores arbejdstilsyns, hvad er det, synes Simon? Nej, det må du godt lade være. Og må du lige sætte noget i stikket? Nej, det er fint. Og nu har jeg lige sat loftpanelet på, ellers så kunne man se det sorte spot, jeg havde lavet med et internetkabel. Der kom lige pludselig gnister. Det var sjovt. Simon åbner en dør og lukker den igen. Er den lukket? Nu er den åben. Wow. Det er sejt. Det er rent faktisk sejt. Men Simon, nu skal vi have den der cirkel. Hvor er den seje cirkel? Jeg finder lige den seje cirkel. Men det kræver, at vi har internet, før vi kan sætte den del op. Men blokken, nu skal I lige se her. Hæv blokken. Blokken C, det er sådan en cirkel, ikke? Hvor man så sådan kan sætte sin telefon på, eller sætte nøglekort på, eller ringe med den her kamera. Det er ret sejt. Udover at den er ulovlig, fordi kamera er illegalt i Sverige. Vel Simon, jeg er ulovlig at bruge et kamera i Sverige, det må man jo ikke. Bro, hvordan laver de fjernsyn i Sverige uden kamera? Hvis kamera er ulovlig. Fordi du skal hjælpe mig med en ting. Det kan jeg da godt, mens jeg holder den her. Nej. Jeg skal dokumentere vores arbejdsforløb, Simon. Luk den lige. Så Max ved, at vi er produktive. Vi sætter den her til Max. Vi skal det. Så tror jeg, jeg bliver fyret. Det er jeg bange for. Okay. Bare ignorer mig. Du kunne også lave noget. Det ville jo være produktivt. Prøv, jeg får mindre i timen end dig. Ja. Så er det fair nok. Jeg laver lidt mindre. Er det ikke sådan, det fungerer? Så nu er begge dele sat til. Både den lange stang og den runde pind. Og der kommer et U på den nu. Det er for ubiquity. Okay, det er skarpt. Det er skarpt, kamera. Stil skarpt. Det er zoom på det kamera op og ubrugeligt, fordi det kan stille skarpt sådan der. Så lige om lidt, så er der lås på døren. Det er perfekt. Jeg kan ikke komme ud. Hjælp. Bro. Der er han jo. The one and only. Simon Snavgaard. Simon er cringe og skal have bruge en oplader. Så nu henter vi en oplader til Simon. Men jeg tager jer med mig. Der sidder Simon og venter på sin oplader. Det er lidt krømpe ikke at have et oplader på sig. Nu skal I få lov at se serverrummet. Eller som jeg vil kalde det, serverkatastrofen. Der er lidt hint til, hvad vi er på vej ind til det her. Det er et patchpanel. Og tænker jeg, det ligger inde i serverrummet. Nej, det lå oppe i loftet. Fordi det er der, man ligger et patchpanel. Der var en stang, jeg fandt op i loftet. Der er ting, det er ting, jeg tog ud af serverskabet. At det der lille skab. Vi tog det der ud af det der. Og vi tog også det der ud af det der. Nå, vi skal have en oplader til Simon. Det er den her. Og op til. Buk. Nå, den slår meget bare. Den kan vi ikke give. Den har sådan lidt yeet-proof stik her. Det er lidt trist. Vi skal til night vision hernede. Så kan I bedre se. Det er ret sejt, det kamera har night vision. Så serverrummet er lidt clusterfuck lige nu, men nu har vi fået puttet noget Ubiquity udstyr i den her, så det er mest sådan begynder at blive ret godt. Nu skal vi lige teste. Jeg vidste det, lad os se den her. Værsgo, Simon. Super, tak. Har du fundet stik til mig også? Du er godt nok krævende i dag. Ja. Hvor er der et stik? Der er i hvert fald et stik.
Er der nogen tættere på? Vi bliver nødt til at bruge vores. Er der nødt til selv ude? Hej bloggen, nu har vi internet! Yes! Og det er også første gang, jeg kommer på bloggen. Jeg synes, vi skal ud til Jensens Bøfhaus. Har du lyst til at terminere en gang til? Så kan vi få vores døradgang til at fungere. Et stik. Så vil jeg have en fyraftensøl. Jeg tror, de har øl, så ja. På Jensens Bøfhus? Ja. Godt, jeg terminerer igen. Død og ødelæggelse, død ødelæggelse. I skal aldrig nogensinde, hvis I ligger hos et bekendt, som ikke hedder Camilla, klokken 2 om natten, og så ham der skriver til jer, om I vil have arbejde, så sig nej. Det er farligt. Hvem var det du sagde? Hvad? Hej bloggen. Hej bloggen. Sendingen begynder straks. Der er Melodi Festival. Semifinal. I dag. Og nu er vi færdige. Jeg død og ødelæggelse. Se Simons flotte installation. Her observerer de på det at se, hvor smukt det der. Det er håndværk på højt niveau. De burde virkelig betale os mere, end de gør. Sådan helt og i alt. Nu skal vi på tur på toilettet. Her er toilettet. Nå, Simon har lige nakket wifi'et, mens jeg prøver at se Melodi Festival. Det er tilbage nu. Nu kan vi se Melodi Festival. Fokuser, lortekamera, fokuser. For helvede. Fokuser, mand. Wallah, mand. Nu skal vi! Ja! 325 kroner per, 325 euro per event. 325 euro per event? Ja. Det er per event baseret det her. Og det kan ikke engang dansk? Vi køber en iPad. Køber vi en iPad, Simon? Ja. Køber vi en iPad? Nej. Her til bloggen, Simon. Her bloggen. Så hey bloggen. Vi beslutter os for at købe en iPad nu. Jeg ved ikke, hvad iPad'en skal bruges til, men Simon siger, at vi skal købe en iPad. Så jeg stoler på Simon. Han plejer at være en troværdig kilde. For det meste. Det er dag 2 i Sweden. Discountlandet. Vi får muligvis også etagen over et tidspunkt. Så skal vi have ned igen. Se det, du får igen. Hey bloggen. Hvordan siger man op? Jeg har brug for at vide, hvordan man siger op. Jeg prøver over, det gør vi ikke engang. Spørg fra en ven. Det kan faktisk godt være, at der ikke behøver at være internet ovenpå, fordi internet bare blaster igennem hernede. Bro, vi går bare og dækker accesspunkten op, og så dækker vi et accesspunkt ovenpå den, og den anden vej. Reelt, det vil virke. Ja. Altså. Sandhed. I dag der har jeg taget lakker med trøje på, så det ikke kilder, når jeg får glasuld på den og tager min jakke på. I går, der var vi på Jensens Bøfhus, og der fik vi bøf og uendelig sovs og fritter. Jeg spiste 3 af de der bøtter sovs, og det var godt. Jeg er tilfreds. Hey bloggen, velkommen til loftet. Her er bare ved loftet. Pæne. Her har vi min pind, min lange pind. Du skal sætte den her inde i POE. Hvad? Den her inde skal i POE. Ja. Det er sådan, jeg kan se, om jeg har sat det rigtigt i. Så vi skal tage enden af her. Det er svært, hvis man har et kamera. Hej. Så tager vi tapen af. Det er også ret smart med det her night vision. Sådan der, ikke? Så smider vi lige sådan der, og så smider vi den her ende i PoE-switchen her. I PoE'en. Og så smider vi den her ende i nummer 2. Det er sådan en ret dyr internetforlænger, når man bruger PoE-switch. Men de er faktisk også smart, de her små PoE-switches. Men det er da ofte sådan ret pænt. Det er bare sådan langt. Den er hernede. Så det er fucking glas ud, som er sådan noget fucking pis. Nogle stykker glas, som bare kommer over det hele. Nu venter vi bare på, at der forhåbentlig kommer
kommer noget lys i den her på et andet tidspunkt. Det viser, at den virker. Det bliver alt lækkert. Det er faktisk blevet rigtig pænt herinde nu. Ikke på gulvet, men sådan her, hvor Sivert står oppe i serverrummet, så er det blevet rigtig pænt. Skulle du altså det nu? Så er det spændende, om der er lys i. Okay. Dang it, den lyser ikke. Goddag, godinder. It is lighting, it is light. Yes, yes. Det lyser. Skulle vi kunne gå vores brandvarme i? Nu skal vi bare have en ny internettester også, fordi at der var nogen, der havde sat vores internettester i vores PoE-switch. Og det var der nogen, vores internettester, der ikke kunne lide. Den skulle bare lige tage sig lidt sammen. Der var også nogen, der kom til at røre ved loftet med et internetkabel og lave det sort mærke, fordi det begyndte at gniste og alt muligt. Det er vores kanonprinter. Hvordan aktiverer, hvor putter man kanonkuglerne i kanonen? Jeg tror man gør det der. Og der man lukker kanonkugler, så skal man skyde fjenden derovre. Vi kan skyde parkeringshuset, det er grimt. Det blokerer vores udsigt. Der er sådan en smuk bro og vand og sådan noget derovre, ikke? Men der er bare p-hus. 5 smukke etagers parkeringskælder. Hvorfor er der ikke noget, Emil? Der er nogle biler i parkeringskælderen, den er tom. Hvad? Hvorfor er der ikke noget aktivitetslys på det her SSD? Er der ikke? Nej. Bro, er der ikke aktivitetslys på det? Nej. Det burde dø. Det er ligesom, jeg har kraftigt overvejet at ringe til det firma, der var for. Det er et IT-firma. Det er et IT-uddannelsesfirma. Jeg har kraftigt overvejet at ringe til dem og bede dem om at fyre deres IT-mand. Det virker ikke. Bare sådan, can I speak to your IT-man? Yes, please fire that man. For God, love of God. He is not competent. He got the fucking cables. He got the fucking cables. Det er prik, guys. Det koster os. Det her, det er revolutionerende nyt, som folk har brug for. Livsberigende, det her. Jeg tror bare, jeg har tænkt mig at cut den og uncut smide den op på min YouTube-kanal. Jeg overvejer kraftigt bare at smide den uncut sådan en halv times footage op på min YouTube-kanal. Der var jeg virkelig usammenhængende, uden noget som helst narrative. Please cut den en lille smule. Jeg skal lige se den uncut. Hvis jeg kan holde ud at se den uncut, så smider jeg den uncut op, tror jeg. Altså det her, det kommer med i den. Prøv lidt, Emil. Hvad? What the fuck? Den lyder faktisk lækker! Bro, vi har Speedwagon, mand! Så bliver du nødt til at køre hele tiden, Simon. Så får vi alt benzinen. Det er sådan, at jeg kører min Fiesta nogle gange. Wow, shit, mand! Der mangler de her håndtag. Det er godt, nu tester vi virkelig image stabilization. Lige om lidt bliver stoppet af politiet. Hvad fanden laver I, mand? Ej, kørekort. Nej. Der er et vejskilt. Han kører alt for langsomt om der. Den der Kia, det skal alle sammen uld. 67T. Gå lige ind og anmeld ham på de der worst drivers sites. Ja. Det er Sveriges worst driver. Og her er notet til redigerings-Emil. Lige nu der går Emil i stort set og optager muligvis noget på sin telefon. Hvis han har optaget noget på sin telefon, så er det her, du skal sætte det ind Emil, der redigerer det her. Skråstrej Emil, der bare sætter alle klippene ind, og så ikke redigerer det, fordi det er nemmere. Godnat. Så godt vloggen. Hej vloggen. Simon han mener, at man godt kan spise kage til frokost. Jeg mener, han tager fejl. Det her det er indkøbscenteret, hvor der er indkøb og center. Vi skal. Nu optager vi jeg kan optage op til 5 minutter af 8K i 30 fps. Nu optager vi 8K vertikalt med telefonen her. Simon, jeg vil sige, min computer ikke om at tænke, nej, det gør den ikke. Fordi 8K fra OnePlus er bare sådan, basically bare 4K. Der er opskaleret, så det fylder ikke en skid i forhold til Blackmagic's sådan 6K, der faktisk sådan er RAW. Jeg tror med det er RAW-delen, der fylder det 8K-delen. Kan du ikke lave RAW? Jeg tror ikke, jeg kan optage 8K RAW på den her. Det skal man have en iPhone for. Jo. Der er Simon. Nu er vi i den her butik. Og vi skal have ting. Der er Simon. Her er jeg i butikken. Er der ikke herovre? Det var ikke herovre. På en skala fra 1 til 10, hvor meget var det så det rigtige at tage mig med på turen? Så 10. På en skala fra 1 til 10, hvor meget fortryder du så at tage mig med? 1. Simon har lige bestilt en dobbelt cheeseburger uden ost. Jeg har bestilt den her et eller andet. Med black garlic åbenbart. Den er lidt spøjs. Nu må vi se om det er godt.
Bro, den der bil ser voldspøjs ud. Bro, fuck er der nogen, der har... Hvis den her video nogensinde ser lyset af dagen. Hvis du nåede så langt i den her vlog, og jeg nogensinde har udgivet den, så vil jeg bare sige tak. For din støtte. For at realisere min drøm. Som YouTube shitposter. Og have en god morgen. Bro, det her heller en badass, not goofy looking. Vi kører lige bag ved den her lastbil, der bare fyldt med fucking sten. Bro, de er ikke engang spændt fast. Bro, any moment den der rammer en pump, så er vi bare knippet, mand. Bro, not funny, not haha. Bro, der er snestorm nu, mand. Mad, goofy ass, looking ass, snestorm. Bro, alting sner. Vi er kun 2 minutter tilbage til lufthavns aflevering af bilen. Nej, vi skal udenfor, Simon. Kan ikke bare blive bilen og køre til Danmark? Nej. Så kan vi også få surbrød. Jeg fik ikke surbrød. Jo, men jeg overlever nok. Jeg fik Jensens bøfhus uendelig sovs, og det var jeg meget tilfreds med. Selvom jeg kun nåede at spise 3 bøtter sovs. Men alting er bare helt sne og hvid og sådan noget. Det er ret sjovt. Simon står derude i sneen. Hey, vloggen. Det er bare sne herude, mand. Bro, håbflyet går. Det er Simon. Meget indsummet, dårlig kvalitet, Simon. Vi skal til at starte bortflyet. Security tog Simons skruetrækker. Altså fra sig fik det skidt. Ikke bitsene, kun skruetrækkeren. Fordi deres argumentation var ligesom, hvis han havde skruetrækkeren, kunne han bruge bitsene til noget. Det vil sige, næste gang skal jeg have skruetrækkeren, han kan have bitsene. Fordi så... Altså hvad er de bange for, at vi sådan skruer flyet fra hinanden med vores miniskruetrækker? Sådan lidt. Bro. Afslutning på vloggen. Vi kom med på vores fly. Vi knakket med en sød svensker hele vejen. Findes de? Ja. Det var faktisk ret nice. Ja. Og så kom vi 10 minutter før forventet, selvom der var sådan en storm, så det var dejligt. Og nu begynder det at blive rigtig tung. Vi skal bare hjem. Kom ikke 10 minutter før planen til 1935. Nå, det var det, de sagde. Au. Ja. Han står derovre, jeg kan godt være, jeg ikke skal. Thanks for watching.